Hej og velkommen til den her video. I dag så sidder mig og Oliver inde i GTA. Vi står. Og i dag så skal vi så se hvem der kan tune den her bil her, der holder lige foran os, bedst. Og så skal I så bestemme hvem der vinder. Så vi skal bare lige få den købt. Og lige vi skal bare mødes over ved den der autoshop. Ikke over ved min autoshop, men nej, ikke autoshop. Derovre hvor man tuner den. Derovre hvor man tuner den. Flyt dig dog. Flyt dig. Flyt dig. Så er vi her. Jeg kom fra dig. Du har bare ikke crane i mig. Gør! Nej, det havde jeg ikke. Reparere. Armor, det gider vi ikke. Bremser, nej. Ja. Ja. Og så... Nej, jeg har til at købe den. Ja, er du færdig, Olli? Og jeg venter udenfor. Den er så fed. Er du færdig nu? Marker. Du skal markere, Olli. Hvad er det for en hjul? Hvorfor skulle du lige have hvid ovenpå? Okay. Vi skal lige køre et sted hen. Bare følg efter mig, Olli. Og så skal jeg over til din bil. For en bomber. Okay, bare lige, hvis I godt kan lide sådan nogle videoer, hvor man tuner, så har vi fået ideen fra en YouTuber, der hedder Harmnon. Jeg skal nok lige sætte hans kanal i beskrivelsen. Omkring 130. Og flyt dig dog. Det er miles per hour. Jeg ved ikke, hvad man skal gange det med, for at det bliver til kilometer. Flyt dig dog. Jeg tror den kan køre omkring 140 til 150 miles per hour. Og jeg ved ikke lige, hvad man skal gange det. Men hvis I ved det, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Så laver vi et trick her. Okay, vi laver ikke et trick. Ja.
Hvis I stadig er med i videoen, så smid lige et like. Ah! Jeg sætter også lige et link til Olivers kanal nede i beskrivelsen. Nå, det var vist alt for den. Kommer du ikke lige ud af det? Du skal lige se din bil. Og hvis I stadig er her, så husk lige at skrive nede i kommentarfeltet, hvem der har vundet. Mig eller Oliver. Ses.